Herbert. Forklarer du, Christian? Forklar hvad? Ja, At du er en bums. at Nu skal vi lave en video. forklare, den anden gik i stykker. Ja, fordi vi havde et rigtig godt show Den anden- klar. den Den var anden- sådan fucking vild, ikke? Men så fordi YouTube, det er nogle retarder. Vi skal jo høre, ja, Christian, vi har bundet Christian med strømpetape. Alt muligt. Så havde jeg bundet mig fast i stolen, og så lå jeg bare sådan, som om jeg var sådan død, ikke? Halvdelen af filmen. Og så Facebook. Ja. Men i hvert fald. Hvorfor laver vi videoen, Christian? Fordi det har vi fået folk. Vi har fået folk til at stille spørgsmål til os. Og så fordi vi lovede med, at vi laver en video klokken 9:30, nu klokken 10:15, og så er det sådan lidt. Nå, Back i sjæn, ikke? hvad? Det glemmer vi bare. Gå ind på spørgsmålet. Krullenbullen. Okay. Lukas Wienerblinde. Fra Alejandro. Vejlet. TBS. Hvad synes I om mig? Spørgsmålstegn, udopstegn. Vi synes. At du er cool. Du er flink. Nice. Her. God til fodbold. Ikke bedre end mig. Nej, ikke godt. Min mor ringer til mig. Hej mor. Hej mor. Ja, okay. Ja. Ja. Nej, vi kommer lige lidt. Hvad så? Der er Yankee bare lavkage og noget, Christian. Ja, det lyder sgu da godt. Og chips. Ja, og korn. Okay, men alligevel, vi rusher lige igennem videoen. I hvert fald, du fik fat i, du var her cool. Nej. Så kommer vi til Lukas Skrøder Danielsen. Hvad glæder jeg mest til ved FIFA 13? Nu kommer vi til en rush lidt, fordi det er sådan lidt. Vi kan faktisk godt lide. Vi håber, at Ultimate Team bliver mega godt. Nej, men Ultimate Team er faktisk blevet helt nyt. Okay, vi skal simpelthen gøre det her på... Vi kan kun snakke hurtigt. Okay? Okay. Challenge accepted. Are you ready for this? Nej, men alligevel. Okay, hvad glæder jeg mest til FIFA 13? Christian starter. Jamen det er sådan, at det nye FIFA Ultimate Team, det kommer til at se fucking godt ud. Det ser faktisk rigtig godt ud, og så er det bare sådan lidt, jeg glæder mig til det, fordi jeg har ikke spillet FIFA siden FIFA 09, og det var sådan lidt, det var sådan fucking kedeligt, fordi det var sådan et hammerspil, som vi ikke har længere. Og så er der også alle mulige spillere, som vi slet ikke har fået endnu, og så er der bare, det er selvfølgelig lidt, ja, så. Også fordi alle drengene, de kommer til at have FIFA 13, og det er fucking godt, fordi så kommer vi til at spille sammen hele natten, og sådan, det er mega fedt, fordi vi har lært. Ja, det er fordi, jeg spiller sådan FIFA 10, og det er fordi, jeg jeg var ikke god til det. Okay, det er fordi, jeg spillede FIFA 13 siden FIFA 10, og det er bare sådan... Du spiller FIFA 13 siden FIFA 10, kan du... Jeg spillede FIFA siden FIFA 10, og jeg blev sådan nødt til at sådan fortsætte karrierenagtigt, og der er her mange gode nye ting. Ja, det gør faktisk, fordi FIFA 12, det var fedt. Men nu kommer jeg så stoppe med... Og det var så det spørgsmål. Så kommer vi til Magnus Christian Rækker, der spørger, Lukas, hvorfor er du United-fan? Christian, hvorfor er du Arsenal-fan? Jeg var stadig med, jeg er Arsenal-fan, fordi det er første år, jeg nogensinde der kender, og det er fucking nice, fordi man ser 3 gange i London nede på Emirates Stadium, hvor jeg spiller mod Reading, Aston Villa. Sådan der. Og det hele starter med at sige, at jeg er dårlig til det her. Okay, Lukas er United-fan, fordi han fulgte med i fodbold, da han var for 2 uger i TV, der ved verdensmesterskaberne, og så tænkte jeg, nå, hvad fanden var det her? Det var gerne den hold fra England, og så blev det først, han så ud af den United, han kunne godt lide det der tilstil, og så blev det faktisk til det, jeg er faktisk kun 4% strøm tilbage på min telefon, hvad faktisk sker der her, mand? Grosjavsen skal være Grosjavsen. Grosjavsen. Ja, jeg ved ikke lige, hvad Grosjavsen vil med Grosjavsen, men Grosjavsen har lige spurgt om, hvad fanden Grosjavsen er. Det ved vi ikke, vi ved ikke, hvad Grosjavsen er. Grosjavsen er noget meget mærkeligt. Det er en substans, som jeg aldrig nogensinde har hørt om før i vores liv. Det er helt fantastisk substans, og substans, den er bare fucking ærlig. Og så næste spørgsmål fra Joachim Kurplet Nielsen. Hvad er din mening om Kenya? Kenya, de er mega nice. Jeg er selv en Kenya. Jeg kan faktisk godt lide Kenya. Kenya, de er meget vilde. De Kenya hinanden. Ja, næste spørgsmål. Markus Højfuld, hvad skal I lave i efter videoen? Jamen vi skal lave nogle shows, men det kan vi ikke lave, fordi ham der sidder på Peter fucking ass. Spørg Luna Falk Sørensen, er I seje? Ja, nej, måske en halv. Ja, Christian er seje, okay, er vi seje? Ja, godt. Sidste skiller. Glæder jeg til UK, hvem skal I følges med, og skal I drille det? Hvad siger der sker der? Ja, for det sagde jeg også. Nej. Jo. Gjorde det? Ja. Vi glæder os til UK. Vi skal følges med hinanden, og så nogle andre, og du kan så lige slikke mig i nakken fra Lula, og jeg synes rigtig kartoffelsprudt.
Det tror jeg, vi skal 2 gange. Så har vi spurgt 2 gange. 3 gange. 4 gange. 5 gange. Vi skal genopleve igen. Det er 3 gange. Det kan man godt lide føles med, ikke? Jamen, vi skal fylde med hinanden, og det rigtig godt. Og så bare julesjæbel, jeg ved ikke, hvad julesjæbel er, men... Hey. Du skal også føles med Nikolaj Larsen, Thomas Erik BQ og nogen fra hans klasse. Nå ja, det er rigtigt. Julesjæbel spørger, elsker ikke bare julesjæbel mega højt? Nej. Jeg hader det her. Okay, Magnus Holm vil spørge, hvem er sig eller mest specielt kender? Michael spørger, er det rigtigt, at Michael er verdens hårdeste type og gør alt, hvad også i det? Nej. Desværre. Det er med jeres yndlingsskyde, Ole Wedel. Ja. Han er halvbæk skriver. Wannabe. Ja, det synes jeg også, du er. Sut. Christian sparer røven. Ja, okay, Palme spørger. Hvor mange hår har I på hovedet sammen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange nogen. 7, fordi det er 7 gange 7. 7 gange. Ja, hey, godt, det er en god tvivl om. Hvis alle mennesker havde en halv næse, mange hele næser ville så være på hele jorden. Så ville der 0, fordi alle har holdt halve næser. Godt. Magnus Højer Wulf skriver 0, det er mig lige godt. Det er det længst over i hele en dansk retskontor. Ja, det betyder relativisme. Fordi Valdemar, det har du engang fortalt os. Ja, okay, og Valdemar har så senere igen spurgt, hvad er spørgsmålstegn? Hvad er spørgsmålstegn? Det ved ikke, hvad spørgsmålstegn er, fordi du kan også stille spørgsmålstegn. Spørgsmålstegn er fucking forvirrende, når du bare stiller spørgsmålstegn med spørgsmålstegn. Og jeg tager det sidste spørgsmål. Er du klar? Jeg er klar. For Markus. Get on with it, altså. Hvor hurtigt bliver Akin Fenua i FIFA? Akin Fenua kommer til at blive så hurtigt, han kommer til at have 91 eller 92 pace, fordi han er fucking vild. Han kommer også til at have 102 i afleveringer, og han er fucking vild. Altså Akin Fenua, han kommer til at have en i gennemsnit på 100. Akin Fenua kommer til at have 200 i inform. A rather strong black man. Hvorfor sidder du og slår mig på skulderen? Fordi jeg har løst Christian. Nå. Christian. Lukas. Og resten af Facebook. Jeg tror, at vi er færdige for denne gang. Fordi og jeg bliver seriøst fucking sur, hvis Facebook har fundet det her op igen. You gotta be fucking shitting me!